Så. Ja. Hallo? Hallo. Det kan godt være, at for eksempel nogle af mine ting, der er for meget, eller nogle af vores ting, der er for meget eller for lidt af, men jeg har prøvet at sætte dem tilbage, som jeg kan huske, de var. Og nogle af mine venner, som har været inde og kigge, synes det var. Så jeg får det lige til at så op med regn. Fordi at en af mine gamle OP's, han havde åbenbart været inde og givet OP til en anden player, som jeg ikke kendte. Så de har simpelthen været inde og så grief det meste af, hvad vi har. Så det kan godt være, at der er nogen af jer, der tænker, hvorfor jeg har så meget, eller de er måske helt nye, nogle af mine ting og sådan der. Så er det altså fordi, at det er derfor. Og så noget af der noget, jeg mangler, eller noget, så må jeg endelig gerne sige det. Det er sådan her. Sådan noget. Men ja. Men det jeg har tænkt på at så gøre, det er at jeg har tænkt på at så lave vores hus større. Ja. Så det synes jeg skulle jeg vil i gang. Ja, alle de skal lave et hus, hvis der er nogen, der vil komme hjem. Jeg har fået min magt til virke. Okay, havde han også taget noget her? Helt deroppe. Ja, de har taget noget energi og sådan noget, og det er derfor, det er så nyt. Hey Thijs, du har lige glemt noget, så Brunei, jeg havde en diamond pickaxe, der var der i. Thijs. Er det ikke den, du har på dig? Nej, jeg har ikke nogen. Jeg kunne huske, at jeg lavede du lavede jo en diamond pickaxe til mig. Nå, er det rigtigt? Og den er ikke allerede brugt. Værsgo. Nej, det kan jeg i hvert fald godt huske. Den var nok ikke brugt. Og det er sikkert også mange af jer, der den har jeg sikkert. Men det jeg tror jeg vil, som jeg kan se, så jeg vil lave nogle vinduer off-cam, som jeg måske også tror jeg sagde i sidste video. Men det er i hvert fald episode 9 vi er kommet til, hvis jeg ikke fik sagt det. Så det jeg gør, det er... Hvordan er det nu, man laver en golden apple? Godt. Det er den der golden Det er apple. der skulle bare lægge et stykke gold i midten. Wow. Hvor skal æblen så være? I midten. Og så skal der gå gold nuggets ud omkring. Når man skal have flere end en. Du skal bruge et stykke guld, så lægger du den i midten, så får du 9 stykker golden nuggets, så skal du kun bruge 8 af dem til golden apple. Okay. Og så tror jeg ved ikke om man så skal lægge noget andet. Thijs. Ja. Ved du hvad? Nej. Jeg optager lige nu. Seriøst? Yes. Okay. Så kan du også begynde at så lige så stille og så optage. Ja. Så nogle af der han laver. Sådan for det kun er mig. Yes. Men du må godt hjælpe mig med at bygge huset, hvis der er. Hvor er du, når du er her? Hey! What the fuck? Læg. Og så tager jeg bare træet, du misser. Hvad? Hov. Jeg sletter det meste af huset. Hvad fuck havde du lavet her? Det ser pisse grimt ud. Nå, det var det der ved dit værelse. Sådan der. Hej. Sådan. Skal vi bygge det større herude? Eller hvad er det, vi skal have bygget lige her? Det ved jeg ikke. Nej, du smadrer bare det hele. Du ved ikke, hvad du vil bygge. Jo, jeg skal lave det her om i hvert fald. Du må godt lige tage den der, så må enten. Yes. Sådan der, nu har jeg lavet en guldlæbe. Gold apple.
det var jo ikke det, der skulle. Det skulle jo koste levels. Kostet 7. Nå, det er fordi det kostede nu. Det kan være, så hvis jeg sætter Unbreaking 3 på. Nå, hvis jeg sætter Unbreaking 10 på. Nå, det kan jeg ikke. Jeg tror, jeg vil ned om mine. You are no longer enchanting. Yes. Ja. Okay. Jeg går ned og miner lidt. Det kan du bare gøre. Jeg går i gang med at bygge vores hus. Jeg lægger mig lige hurtigt til at sove. Ja, okay. Weird shit. Easy enchant. Det var sgu da halvsvært. Jo, nu får jeg XP det der stenblok igen. Ja. Hvad var det, du havde gjort? Jeg havde slået ned fra. Okay. Nu fik jeg også XP for sand. Godt nok. Er det egentlig lidt snyd, eller? Nej, det synes jeg sgu ikke. Jeg synes bare, det er noget. Jeg har slået min grafik lidt ned. Den der lys. Ja. Godt være, jeg havde kommet til at sætte nogle fakler. Ja, og smadrer så også lige vinduerne. Alle vinduerne. Det meste. De fleste. Ja. For... Hvorfor er det, den ikke gør noget? Jeg er level 11, hvad er du i? Level 8. Prøv 2 sekunder. Puster i min mixeren. Lille små. Okay, så tager den lige lidt væk. Iron. Men altså, det kan så godt være, at vi måske miner lidt off-cam, så det ikke hele tiden er det samme. Ja. Men for helvede. Sådan der. Vi skal også, og hvis vi finder nogle diamonds, så skal vi selvfølgelig også nok sige det. Men det er selvfølgelig også, det er jo ikke kun, eller jo, det er det jo. Det er en Let's Play World, men altså, det er jo ikke fordi, at det alt skal optages, altså. Nej. Der er jo også lidt som Brian from Denmark, sådan noget der, han mener jo også nogle gange, og sådan noget der. Gør han det? Det tror jeg. Det vidste jeg ikke. Nej, det tror jeg bare, han gør. Ja. Oh my god, jeg var level 14 eller et eller andet, eller 12 lige før, nu er jeg allerede level 18, bare om en sten. Seriøst? Okay. Det kan godt være, jeg kommer ned og hjælper dig. Jeg kommer lige om lidt op. Grund, jeg finder ikke en skid, jeg har kun fundet kul. Og er der kul? Yes. 2 kul. Og ja, også iron. Sunny Vegas Pro. Wow. Nu er jeg level 21. Okay. Fuck, det går sgu da pisse hurtigt. Det er sgu da en god måde at få XP på. Nu er jeg level 22. Kommer lige home. Det kan altså godt være, at jeg måske starter på ikke et helt nyt home, altså river hele homen ned. Hvorfor vil du rive hele home ned? Fordi så er det lidt nemmere. Så bygget et meget større. Ej, jeg synes altså ikke, vi skal rive det ned rundt. Det er så pisse. Eller vi kan bare lave lidt om på det. Vi behøver jo ikke rive det hele ned. Og nu er vi nej, ikke rive det hele ned, men altså. Så for eksempel her, ikke også? Så jeg tænker, der kunne vi jo her, der kunne man lige, der kunne man jo sagtens lave noget andet her. Ja, det kommer. For eksempel her, der bygger vi en op, og her bygger vi en op. Sådan det går sådan en anden fundament. Ja, sådan det ikke ser så mærkeligt ud.
Ja, lige præcis. Det ser sådan lidt weird ud. Så skal der heller ikke være glas over det hele. Vel Sepp? Nej. Jeg gør mit bedste. Og jeg har ikke så meget træ på mig. Nej, så må du gå ned og hente noget. Thijs. Vi stopper lige lidt, på grund af, at jeg skal altså godt nok lige spise. Nå, ja. Så ses vi lige om lidt. Hej. Så. Hallo. Vi var lige tilbage. Han skulle lige hurtigt have noget at spise. Jeg sidder og æder. Hente noget at spise. Gider du hjælp? Jeg tror sikkert, jeg høster lige. Høste. Og jeg lægger sådan lidt. Hold 2 sekunder. Yes. Mester. Wow. Har jeg glemt at blande sæblen? Fucking lag. Sådan der. Optagede du der? Ja. Og jeg optog der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thijs, du har smadret en sæbling igen. Nej. Jo, grunden der inden vi begyndte at optage der, var der smadret sådan en sæbling. 8. Okay, det var altså ikke mig. Nej, det var så ambierende. Yes. Det var nok bare sådan en zombie, der fløj. Lægger du lige nu, Thijs? Lille smule. Stor grønne. Har du mere glas? Ja. Okay, du må godt plante noget. Eller ikke plante noget. Sæt noget herovre, ligesom der ved det andet. Mm. Wow. Ja, Thijs, jeg skal... Eller jeg sover lige hurtigt. Ja. Hvorfor fuck gider den ikke at sove? Så, ja. Den går hele vejen ud til den 3 ekstra der. En, 2, 3 ekstra. Sådan der, Thijs. Hvad synes du om det? 2 sekunder. Hvor var det, jeg lavede det der noget der? Det der. Se. Det er pisse flot. Phew.
Ikke sådan noget der? Jo, det tror jeg. Da du det. Jeg vil have bygget sådan en lang gang her, Thijs. Okay. Som jeg synes, det ser skide flot ud. Det kommer til at tage lidt tid, det her. Mm. Jeg tror også, det er værd. Ja. Når jeg først bliver færdig. Det her, det er nok også det værd. Ja. Ja. Yes, sir. Har du en skovl? Yes. Så må du vel lige komme med. Skal du låne den? Skal jeg hakke det der sand? Hold på sig her. Herude til vores farm, okay. Og herude derovre til gæstehuset. Ja, nå, ja, jeg skulle... Okay. Så synes jeg ikke, vi skal have nogen dør her. Nej, det synes jeg egentlig heller ikke. Hvad skal det så være herude? Prøv lige at vente, jeg skal lige... Det er faktisk godt lavet det der, synes jeg. Så der lige er en... Mig? Ja, det er dig, jeg sidder og spiller med. Jeg synes, det er godt lavet. Ja. Og så er der så grus her. Mm. Jeg synes bare, den først skal starte herfra. Så der er 3. Sådan der. Ja. Og så skal der så 3 hele vejen henover der. Det skal i hvert fald væk alt det sand her. Gider du så være sød så hakke det der? Hak hvad? Eller kunne vente. Gider du være sød så hakke alt det her? Ja, hvis du bare lige stadig hjælper. Jeg skal lige hurtigt ind og så lave noget nu. Nej, det behøver egentlig ikke at hjælpe. Nej, men jeg skal også lige lave noget. Så det passer godt. Nej, Hvad? Nej. der skal være trapper her. Okay. Jamen, nu skal jeg lige dække gulvet til først. Ja. Sådan der. Det skal være sand hele vejen henover her. Eller der skal ikke være sand hele vejen henover her. Så, ja. Sådan der. Jeg lånte lige noget af dit sand. Ja. Så den er bygget. Sådan der. Så kan vi bare dække fra hertil faktisk. For at gøre mere plads, så vil jeg gøre sådan her.
Ej, hvad er sådan her? Der skulle der komme meget mere plads. Ja. Og så er der lige herude. Det kunne godt være, at vi måske skulle få den gøre sådan her. Fuck, det går hurtigt, den der. Mig? Ja, Hvor er enchantment table? det har jeg her. Hvor? Jeg ændrer lige soveværelserne og sådan noget der til et andet sted. Det her, det kommer til at være et eller andet. Ja, okay. Pas lige på. Ej, hvor meget. Hov. Okay, huset, det ser sgu da meget bedre ud nu. Ja, vi er ikke tæt på at være færdige endnu. Er vi ikke? Nej. Her skal der egentlig bare... Jo. Sådan her, så er der noget plads her. Og hvad der herinde, det var der enchantment table, det skulle være. Yes. Hvis du vil, ikke også? Så må du godt rive den mur hernede, og så rykke den en længere ud hertil. Sådan for. Skal jeg nok... Hvordan jeg fandt det... Jeg havde alligevel ikke lige noget at lave. Jamen, så kan du lige så godt hjælpe her. Fail. Men her er der jo frit område, så det skal jeg lige lave om. Nu lægger jeg. Pieces. Thijs, må jeg lige få et stykke træ af dig? Hold det væk. Har du ikke back på serveren mere? Hvad? Jo. Nå. Okay, det ser meget bedre ud nu. Nej, an internal corruption. Nej, jeg ved ikke lige, hvad der skete, men fuck det. Du kan bare gå så. Yes. Kasama international. Fail. Sådan der, præcis så. Og det er jo meningen, der skulle være sollys. Så jeg laver måske chestene herovre. Skal jeg ikke gøre det? Så sådan en chest, for eksempel her, og her. Vi har jo chest. Her. Ja, men altså det her, det er til seedsene, det er det, jeg mener. Og så det her, det er til veden. Nå, det der hører med til farmen. At Ja, jeg finder lige ud af, hvad jeg gør. man skal i hvert fald lige være... International. Det har du bare sagt mange gange nu. Ja. Jeg sætter mig lige hurtigt til at sove. Hvordan så for eksempel, hvis jeg sætter Pis. den der nu. Så kan der være sådan her. Ja. Haha, det kan da se godt ud. Nå. Skal jeg ikke lige holde ødelægge den der? Hvad for en er? Den her. Mm. Jeg skal lige holde sætte den et sted. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Sådan der. Nå, jeg lægger mig lidt til sove. To the intentional.
Hmm. Sådan der, så har vi 2 senge. Det er vist din. Yes. Jeg virkelig lige skal gøre det der, Vi fordi fylder det... en, eller vi får mere plads. Ja. Jeg skal lige ødelægge den her. Så vi kan altid have... Nu kan vi også have flere kister herinde alligevel. Nej, der skal ikke være flere kister her. Mm. Dancing. Der har vi enchanting. Og... hernede har vi chest room. Og længere. Her har vi... Så kan vi gå ind her, der har vi vores ovne, der skal lige være 3 mere. Og så går vi hen, der har vi vores farm. Og her har vi vores gæstehus. Og så her, det her, det er så bare vejen ud. Det er generelt bare vejen ud. Ja. Jeg synes kun, der skal være 1 dør her, så. Det bestemmer du så. Har vi et stykke grus? Jeg Eller nej, det laver jeg bare i træ. 20 gravel. Hvordan har du fået dem? Her. Jeg havde alligevel selv et stykke gravel, så det fuck det. Mm-hmm. Husk, der er stadig lidt i min. Nej, fint. Eller jeg kunne også bare gøre sådan her. Hey, Thijs, kom lige. Du skal lige sætte 2 stykker gravel. Ja. Det vidste lige det. Min episode 1, ikke? Vi kan godt nok lave meget på en episode, så. Ja. Vi har også allerede fundet diamond på en episode. Nej. Har du fundet diamond? Men det er første episode, jeg laver. Nå, ja. Random shit. Hvad synes du om den her gang, jeg havde lavet? Ja, vi skal også lave en skraldespand. Mm-hmm. Nå, ja. Den synes jeg, vi skal lave... herinde, ikke også? Jeg synes, vores enchantment room, det skal være herinde. Wow. Nå. Nå, jeg skal lige 2 sekunder. Man lader din pickaxe. Bare lige hurtigt komme tilbage med den. Det er level 18. Jeg er level 21 og tæt. Nu kommer level 22. Okay. Sådan der får jeg den lige tilbage, Thijs. Ja, undskyld. Hvad fuck er det for noget? Sætter vi den der i stedet for. Jeg synes, det er for højt. Ja, det synes jeg også. På en eller anden måde. Så bare lige sætte det op her i stedet for. Nå. Nej. Jeg tror, det var det, når du havde sat med en fail. Nå, nej. Sæt lige den sidste. Altså her. Og nu når der er der, så skal der også være det.
Og du siger, nej, jeg skal lige sætte mig ordentligt. Så skal det også være helt... Ja, sådan. Fuck dig. Jeg bare sur. Jeg tænkte på at gå ned af min. Ja, og ingen x-ray, så tager jeg sådan. Nej. Helms. Jeg bruger heller ikke ekstra. Gør du ikke? Nej, jeg bruger Nordus. Nå, ja, her er døren. Ja, det var der, hvor du sagde, her skal der kun være en dør. Thijs, det her det er ikke snyd, jeg vil bare lige... Jeg bruger kun lige fly for at se, hvad meget vi har bygget. Ja, det gør jeg også, fordi jeg vil lige se, hvor meget... Ja, jeg vil lige se det op fra. Der er en eller anden, der skriver til mig på Skype. Jeg synes, det ser fedt nok ud. Hårdt en gris, på sin måde. Det er kører, vi skal bruge. Men det ser faktisk fint nok ud. Men der er selvfølgelig noget, der skal laves om. Jeg synes ikke, huset det skal være større udenfor. Og så har vi cirka det største hus nu. Vi skal bare have flere... hvad? Nå. Vi skal bare have flere player, så de også kan bygge lidt. Eller de skal også have nogle hus. Ja. Jeg synes, der er for mørkt. Nogle steder. Skal vi egentlig have et soverum? Hvis I undrer jer over, hvad det der HH Pool Party er, det er simpelthen noget, jeg har lavet sammen med mine venner langt væk fra huset. Så det er en højhus der. Hvad for noget, Thijs? Det er de maps, der er i CSS, som jeg ikke er helt færdig med endnu. Og det der, det er et map, min ven han har. Men det er ikke det, vi skal. Jeg vil bare lige hurtigt kigge. Ja. Jeg skal ned og grave. Nej. Neder mine. Jeg faldt ned på højhus. Ja, det er jo meningen, man skal dø, når man falder ned. For helvede. Nu skal jeg til at sætte det igen. Den var på nummer 4. Den jeg havde på. Ja. Sip that game. Red silence. Okay, jeg fik meget XP for det der. Jeg ville egentlig lige ind og se det der hus, din ven han havde bygget. Han er ikke rigtig bygget noget i det eller noget. Ja, det var fordi, at det var fordi vi oversvømmede det for sjov. Blev han sur, eller? Hvad? Nej. Jeg synes bare, det, han troede bare med, så jeg rev det ned igen. Så ja, det skulle han da ikke. Det var det flot til. Nej, det var da dumt, så rev det ned. What the? Jeg er level 21. Er du det? Ja, okay. Næsten 22. Okay, det ser faktisk ret grimt ud indvendigt, synes jeg. Det er ikke særlig flot indvendigt. Ja, altså jeg tror det bliver meget flot, når han først går i gang med det indvendigt. Han er god til udvendigt, men ikke indvendigt. Nej, der synes jeg lige, han skal begynde at lave noget. Men nu skal du tænke på, det tog ham heller ikke en lille kvarter at lave huse. Det er ikke fordi det, eller 20 minutter eller sådan noget, det var ikke fordi det var så stort. Det her map, det skal seriøst ikke fail, Thijs. Vil du så stoppe med at lave YouTube, hvis det failede?
Ej, jeg tror ikke, jeg vil stoppe, men jeg tror ikke, jeg vil begynde at lave let's plays. Men det skal heller ikke stoppe. Eller... Men vores Survival Island, den er sådan lidt stoppet. Den var ikke særlig god, som vi havde regnet med. Kunne du huske, det var mig, der ikke gad det til at starte med. Men Brønne, vi ikke kunne finde den map, jeg ville have. Så tog vi bare den der. Der fik du kraft, mig også din vilje. Sover du lige, Thijs? Nå, okay, nej, jeg er min. Jeg låner din seng. Gay. Hvorfor kan jeg ikke sove? Sådan der. Stille dig ved fodenden af den. Ja. Så det er ikke fordi du hopper igennem vejen for at sove. Jeg går ud og hugger nogle træer. Vi har faktisk ikke så meget træ tilbage. Yes, det gør det bare. Nej. Husk, like, comment, subscribe. Det er ikke sådan. Nej. Kom med. Han. Det tror jeg ikke. Hvad fanden er det, hvem jeg skriver til mig på Skype? Siger du lige, at han skal stoppe? Nå, hvad sagde Det var guldbart og sport. Snakke med dig. Bare sig, vi er op. Hold kæft, det er med den der. Jeg synes egentlig, guldbart i næste episode, ikke? Og så må han gerne være med. Hvor langt? Men det kan vi sikkert nok finde ud af. Hold kæft, den episode her, den bliver lang. Vi er op til 37 minutter. Ja, vi optager bare lidt lille smule mere. Vi optager bare lidt til 45, så bliver den her lige lille smule længere på. Man kan sige, det var opvarmningsepisoden til. Jeg vil sige, det er den her episode, vi har gjort mest ud af. Ja, yeah. Men altså nu har vi så også ordnet hus og alt det der, så. Yes, men jeg kommer lige home. Jeg hakker træer. Ja. Den går kraftigt med hurtigt med at hakke træer. Ikke men hvis skulle bare vil, så må han gerne være med i næste episode. Er det her episode 10? Okay. Men nej, jeg synes egentlig bare, at vi skal stoppe nu, Thijs, hvis det var. Ja, det kan også godt være, at vi skal det, så... Vi ses alle sammen i næste episode. Hej.